skal være alene hjemme. Jeg har ikke telefonen hjemme. Har jeg overhovedet med dig? Jeg vidste det. Jeg tror lige, at jeg filmer Esmeralda. Hej. Nej. Flotte juletræer. Nå. Nu er jeg det samme sted, som jeg var for ikke så lang tid siden. Kan du huske, at vi lavede en video med, hvor vi gik her? Og så filmede jeg dig. Jo. Blev du kørt, eller gik du i skolen? I dag? Ja, blev du kørt? Jeg blev kørt. Hvorfor? Fordi at jeg så, at du ville komme. Så stod herude uden jakke, og stod bare sådan, hvordan fanden kommer Hjalte? Det var Barbara. Hej, Barbie! Det var, oh my god! Skal vi ikke bare gå den der vej? Den der vej, okay. Ja, det gør vi. Det gør jeg hver eneste gang. For helvede, Esmeralda! Det er mig, der skal trykke. Så du mener, at vi ikke går den der vej, men vi går den der vej? Den der vej. Vi har bare ikke gået derned, og så dreje. Takke! Nå. En busk. Jeg gad godt at have en tester, så jeg bare kunne hoppe i den. Den der hæk. Eller busk. Eller hvad man nu kalder det. Jeg ved det ikke. Fucking nam. Der var skole. Nå, vi ses. Hej.